så går vi i gang, Ole. Og det er den forkerte lægger her. Nå, men den bruger vi da bare alligevel. Og nu skal vi have lavet et lille kontrol af dine tænder. Vi tager spejlen, og spejlen bruger vi til at tage kinderne ud med, og reflektere lys op mod tænderne og bagved, så vi kan se derop. Og sonden. Jo, sonden. Sonden, den bruger vi til at kigge på tænderne og vurdere, om der er huller eller andre ting. Og så skal vi registrere. 8 plus blank. Det var ekstra her. Ekstra her? Ja. Så er det 7 plus pladsfyldning. Hvad hedder det? Okklusal og distal. Seks plus sølvfyldning. Hvorhen? Marshall og oral. 5 plus plast. Facial. Ja. Og 4 plus 3 plus blank. Det er fint. Og så tager vi pulsemåleren, og pulsemåleren skal vi se på tandkødet, hvor dybt det er, hvor dybt den kan gå ind i tandkødet. Hvis den kan gå 0 til 3 mm ned, så er det sundt tandkød, og så er det lyserød og nubret. Og hvis det kan gå 3 til 4 mm ned, så kan det være gingivitis, og så kan det være betændt. Og hvis det er over 4 mm, så kan det være parodontose. Og hvis det er parodontose, så bliver tanden løs og er rigtig sart tandkød. Og så putter jeg lige skalleren på i passiv tilstand. Og det er simpelthen fordi, at jeg ikke kommer til skade, når tandlægen kan komme til at trykke dernede. Den her dut, den er oppe på. Dut er oppe på, for at tandlægen ikke kan stikke sig. Og nu skal vi have fjernet tandsten. Og vi fjerner tandsten ved sub op under tandkødet og subret ved tandkødsranden. Og i undermunden er det oftest tandsten, fordi der er slutkirtler, og det er ved incisiverne på oralsiden, og i overmunden er det ved molarerne på fascielsiden. Og så skal vi lige have sejlformskraberen. Og sejlformskraberen skal vi lige have en vatrondel. Og jeg har lige en pincet her til at åbne skufferne med. Fordi jeg har lige glemt at få en vatrondel frem. Og den er lige her. Og den skal ligge heroppe i. Og den får du lige her. Så du kan putte resten af tandstenen deroppe i. Og hvis du lige gør det, så putter jeg lige pussekoppen på. Og den her. Og det er også i passiv tilstand, at jeg putter den på. Det er lige nogle små handsker, det her. Ui. Og så holder jeg den her tæt på med tandlægen, så han kan nå hele tiden. Og så går vi ellers i gang med at pusse tænder. Og vi totrinsplasteren sliber 3 tænder frem og polerer 3 tænder tilbage.
Og totrinspastaen er der sådan nogle korn i, og det er ADA. Er det A? Ja. Det er på ADA-skalaen, man kan se, hvor høj en virkning det har. Og totrinspastaen er ikke den højeste, det er Pimsten, ja. Det er pimsten, der er den højeste pH-værdi.